digte er dejlige, men de er også totalt uforståelige. Jeg vil gerne vide, hvad de betyder, så nu søger jeg sandheden hos børn og fulde folk. Jeg har fundet et digt, som hedder Velgørenhedskoncert, og digtet er skrevet af Benny Andersen. Sort arbejdsløs krage hopper rundt med hænderne i lommen på bunden af grusgraven. Ældre tipvogn klimrer hen ad to rustne strenge efter gehør. Kraven letter med hånlatter, men tipvognen nejer senevand på afgrundens rand. Noget, der hedder sort arbejde. Hvad for noget, Eva? Ja, sort arbejde på en grusgrav. Hvad synes I om digtet? Jamen, jeg synes, det er godt digt, og jeg fortolker det på den måde, som jeg har forklaret det på. Ja. Og det holder jeg ved. Okay. Så kom den der vogn med mad til de der eskimoer. Ja. Men hvad har en velgørenhedskoncert med sort arbejde at gøre? Er det dem, der står bag scenen, eller hvad? Ja, det kan da godt være. Jeg ved det ikke. Så sandheden om det her digt er altså, at det er en krage, der trækker en vogn med mad til de islandske eskimoer med sig ned i en grav af lava. Herefter kommer de begge to op i himlen, hvor vognen er sur på kraven, og derfor jagter den gennem hele himlen. Det er en mand, der arbejder sort i en grusgrav. Farvel. Farvel. Godnat. Godnat, og tak for i aften. Tak.